Hej, jeg skal jo så bevise løsningen for den logistiske differentialligning. Jeg skal bevise løsningen for den her. Og det er den, vi ser her. Så jeg synes, vi kan starte. Og det første, vi gør, det er, at vi ganger med dx på begge sider. Så dx kommer herop. Vi ser her. Og det næste, vi gør, når vi er hernede, det er, at vi ganger med 1 over, og så ledet her. Fordi så går de to med hinanden, og det bliver 1. Og så herover får vi 1 over b minus a gange y gange dy. Og her får vi 1 gange dx. Så det er det, der står hernede. Og næste vi skal gøre, er så integrere på hver side lighedstegnet. Og på højre side her integrerer vi med hensyn til x, og på venstre side med hensyn til y. Vi starter med nemme, det er højre. Det kan du se, det er også der står her. Når vi integrerer 1, så bliver det jo så bare til x plus c. Så det integrerer på hver side, og x plus c hernede. Og så herover så skal vi integrere, og det er integration ved substitution, så vi skal vælge vores f(x) og vores gx. Og det siger, at vores f(x) det er b minus a gange y. Og så fx er det. Så vi siger, fx det er så t, og så skal vi differentiere gx, og det bliver så bare til minus a. Så det er det, vi kommer til at se her. T er lige med b minus a gange y. Så skal vi så differentiere, så det kommer til der. Og det vi så gør, det er, at vi vil gerne isolere dy, så vi dividerer med minus a på hver side. Og det får vi så her. Og så kan vi jo bare sætte ind, så vi har et udtryk for dt, fordi så får vi, fordi vores fx var 1 over t, så vi får bare 1 over t gange e gange minus 1 over dt. Og det er det, vi får her. Ja, og så skal vi selvfølgelig videre. Og jeg skal lige rette på faktisk, jeg kommer til at sige fx 2 gange i træk. Altså jeg mener selvfølgelig, at det her er gx, og det store, altså 1 over b minus a gange y, det er fx. Så ja, gx og fx. Yes. Okay, når vi så skal integrere det her led herovre, så kan vi se, at 1 divideret med a, eller negativ 1 divideret med a, det er jo bare et tal, så det kan vi sætte uden for integrationstegnet. Og så 1 divideret med t, det bliver bare ln af t. Så det er det, der står hernede, selvfølgelig plus c. Og vi lægger mærke til, at det er den numeriske værdi, der står. Ja, og vi skulle lige huske, hvad t var, som var vores gx. Så det var selvfølgelig b minus a gange y. Så det sætter vi lige ind. Og det første vi gør, det er, at vi kan fjerne c, eller sætte over på den anden side. Så vi trækker c fra, og det bliver stadig c. Og så skal vi sådan set, ja det der står her, så skal vi sådan set bare isolere y. Og det første vi gør, det er, at vi er i gang med minus a på hver side. Fordi så kommer det til at stå 1 her, og så får vi bare en parentes gange minus a. Så lad os prøve at rykke ned til, hvor det kommer. Det her. Yes, 1 her, og minus a gange x plus c. Og så ophæver vi bare parentesen, så der kommer til at stå minus ax plus ac. Og a er tal og c er tal, så ja, det bliver også et tal. Så det bliver bare minus ax plus c. Og ja, det her. Ja, når vi skal fjerne logaritmen her, så kan vi opløfte begge sider lighedstegnet i a. Fordi så går de her to ud med hinanden. Og så har vi bare det her tilbage herovre. Og der kan vi bruge en potensregel. Så vi kan skille de to her, så det kommer til at være e opløftet i minus a gange x gange e opløftet i c, som vi ser her.
og E er et tal, og C-tal, så der kommer til igen til at stå bare C. Så det er det, vi har her. Okay, så er vi der næsten. Vi skal så lige isoleret Y. Så det første vi kan gøre, det er, at vi kan trække E over på den anden side, ved at trække derfra på begge sider. Og det står der her. Og det næste vi kan gøre, det er, at vi kan dividere med A på hver side. Så kommer det til at stå minus B divideret med minus A. Og det her over, der skal vi selvfølgelig også dividere med minus A, men igen C divideret med minus A er bare et tal, så vi gør det bare til C. Og så kommer det til at stå det her. Og minus B divideret med minus A, det er det samme som B divideret med A. Så det gør bare positivt. Og så skal vi lige huske, at der står, at det er den numeriske værdi for Y, så løsningen varierer, hvorvidt Y er positivt eller negativt. Og her har vi, når Y er positivt, og det var det samme, som vi så derovre, men hvis Y er negativt, så skal vi ændre fortegnene, som vi ser her. Og det er de to løsninger. Ja, og det sidste vi skulle gøre, var så at vise to grafer for de to løsninger. Og der har jeg lige lavet en logistisk differentialligning, som vi ser her, hvor B er 5 og A er 2, eller minus 2. Og så skal vi egentlig bare sætte løsningen ind, for hvis vi starter med Y er positiv, og der har jeg snydt lidt, så jeg har lige skrevet det ind i mappen. Lad os prøve at se, hvordan det ser ud. Og den har vi her. Og så er der egentlig ikke andet at gøre, end at bare gøre det med en negativ fortegn, hvis Y er under 0. Og det er sådan her ud. Ja, og det var så det for den her video.